Optager den? Ja. Okay. Hej! Vi sætter den her video på YouTube, fordi vi er så lækre. Eller jeg er det mindste. Hvis I vil have, at vi skal tale engelsk i vores videoer, så må I kommentere. Og hvis I synes, det er nogle dårlige kommentarer, I kommer med, ikke? Så gider jeg bare ikke høre, hvor jeg vil slære mig alt muligt. Så jeg ikke sige, at jeg er fed eller noget, for det er slet ikke. Har du set på dig selv, før du siger, at jeg er fed, hva'? Det glor du på mig. Grimme. Du skal ikke kigge på mig. Og nu Gitte, hun snakker ikke så meget, fordi hun er en taber. Så prøv at se, om du kan få hende til at snakke. Gitte, du skal spise burger. Kan du godt lide burger? Gitte! Ej, okay. Sig noget. Gitte. Sig noget. Hej. Noget. Sig. Jeg er for grim. Jeg er for lækker. Og nu er den mere til mig, fordi jeg er den lækreste af os to.